Alright, så blev klokken 17, og det betyder, at vi går i gang med det her webinar, hvor vi den næste halve time skal blive lidt klogere på byggesager og hvad der er af uddannelsesmuligheder her på KEA. Jeg hedder Emil, og jeg er med som vært på webinaret. Det betyder, at jeg om lidt giver ordet til Jan, der er vores uddannelseskonsulent, og som ved meget mere om emnet. Men jeg giver lige nogle praktiske informationer, før vi går i gang. Og det første er, at det er, at vi optager webinaret i dag, og det gør vi, så vi kan sende det ud til jer på mail efterfølgende, og også så alle dem, der ikke havde mulighed for at kigge med her, de også får det. I den mail, der får I også PowerPointet, som Jan han løber igennem i dag, så I får alle informationerne, og der får I også nogle praktiske oplysninger om, hvis man skal have fat på nogen fra KEA for at høre mere om emnet eller uddannelsesmulighederne. Yes. Den anden ting er, vi kan hverken se eller høre jer, mens vi optager her i dag, men I har til gengæld mulighed for at bruge chatten. Og det kunne være meget fedt at se, om den virker. Så hvis jeg kan lokke nogen til lige at skrive lidt inden, så vil det være fedt at se I med derude. Sådan der. Meget fornemt. Tak skal I have. Som sagt, så er jeg Jens lille hjælper i dag, så det betyder, at jeg dukker op, når der er nogle spørgsmål ude i chatten, og så skal jeg nok sørge for, at de kommer med til Jan, og så kan han bare fokusere på indholdet ellers. Men skyd løs undervejs, og Jan har også lovet, at vi bliver hængende, til der ikke er flere spørgsmål. Så skyd løs, og vi har også sørget for, at der er god tid i den anden ende, når Jan har været igennem indholdet. Med det på plads, så tror jeg bare, at vi kan give skærmen til dig. Tak for det, Emil. Og hej alle sammen. Jeg vil starte min præsentation med det samme. Den er her. Sådan der. Og det er bare for, at programmet, det er først velkommen. Det er det, vi er i gang med nu. Så har vi lige om lidt noget indledning. Så har jeg i forhold til det her webinar kortet en byggesag ned til fire faser. Og så er der plads til spørgsmål, og til sidst så er der lige et reklame for et par kurser her på KEA. Ja, lidt om KEA først. Vi er cirka 4.000 studerende om året, fordelt på 27 uddannelser, og fordelt igen på 150, cirka 150 fagmoduler og kurser. Vi har rigtig mange ting på byg og teknik og finans og ikke så meget, men ledelse og så videre, så videre, så videre. Så vi har et bredt, hvad skal man sige, publikum. Men det her, det er jo, hvad hedder det så, om byggeri. Og jeg er, hvad hedder det så, uddannelseskonsulent for byggeri og energi. Ja, og min kontaktinformation er her, og den får jeg også til sidst. Lidt kort om, hvorfor vi skal tale om det her. Og det er sådan, hvad kan man sige, det her med at ansøge og opnå en byggetilladelse er blevet en relativt omfattende proces. Nu er jeg selv 58 år, og kan, hvad hedder det så, fortælle om dengang, det var meget nemmere hvad hedder det så, at få en byggetilladelse, end det er nu. Der ringede man bare, og man sendte lidt skitser ind til kommunen osv. osv., osv. Men det er jo blevet meget mere anderledes af forskellige årsager, de ønsker, man har haft det her, og så krævet, at man har lavet den her byg- og miljøportalen, som for nogen kan være svær at anvende, eller opfattes som svær at anvende. Og det er alt jo, hvis det er første gang, og man måske ikke rigtig lige kan afkode, hvad det er, der bliver spurgt om, så kan det godt virke stort, men i virkeligheden, når man kender til det, så er det måske ikke så stort alligevel. Fordi så ved man lige, hvordan. Ja. Og det, man kan sige, det er, hvorfor er alt det her vigtigt? Jamen, det er det af mange forskellige årsager, men kravet til dokumentation for man kan sige, for vores byggeri, først med energi, hvad hedder der, energibelastningen, og så yderligere krav om dokumentation i forhold til klima, og så er der også kommet nogle andre forordninger ind omkring statik og brand, som har gjort, at alt det her til sammen begynder bare at blive en kompleks situation.
Det er ligesom lidt indledningen. Og det, som jeg vil prøve. Vi skal lige have en poll. Og jeg har ikke fået tastet det ind, men Emil, du har spørgsmålet der. Yes, de putte dog op nu. Så arbejder du allerede med byggesager? Ja, det er en del af mit arbejde. Nej, men jeg skal til det. Eller jeg er bare nysgerrig. Det vælter ind med svar. Fedt. Ja. Og ja. Så ser det ud til at stå til. Jeg deler lige resultaterne, så I også kan se med. Ja, tak. Så bliver det delt nu, og som I kan se, så er det 2/3 af dem, der har svaret, der skriver allerede nu, ja, de er en del af mit arbejde. Men så vil jeg bare sige, måske er der ikke særlig meget af det her, der er nyt for jer. Hvad hedder det så? Men I er alle sammen velkommen til at, og som Emil skriver, kommentere på det. Det her, hvad hedder det så, webinar handler først og fremmest om, hvad hedder det så, den uddannelse, vi har, der handler om det her med byggesagsbehandling i det hele taget. Sådan, hvad er det, det her, det drejer sig om? Så det her, det er sådan en appetitvækker til det, og nogle af de problemstillinger, man oplever. Nogle af jer, der allerede har oplevet dem, er det måske ikke så interessant her, men I er meget, meget velkommen til at komme med input, fordi der er garanteret noget, jeg enten har udeladt og eller glemt. Man kan beskrive sådan en byggefase på rigtig, rigtig mange punkter. Vi har zoomet ind på meget kort det, der hedder myndighedsfasen. Det er altså alt det, der har noget med projektering at gøre forud for myndighedsfasen, men så det at opnå en byggetilladelse. Og så har jeg valgt at kalde næste vigtig fase for udbud og kontrakt. Og så har vi en byggefase. Og så har vi et skæringspunkt, der hedder færdigmelding, som så kan føre til en ibrugtagning. Og det som der er, jeg vil lægge hovedvægten af min præsentation på, hvad det er for dokumentationskrav, der er til færdigmeldingen, og så regne baglæns, hvorfor er det så, det er, hvad er det for nogle ting, der er vigtige i henholdsvis byggefase, udbud og kontrakt og myndighedsfase. Så man kan sige, det er måske lidt tyndt til at starte med, men til sidst så vil der være mange flere, skal man sige, problemstillinger, som man skal tænke over. Så det her, det er sådan en kronologisk gennemgang. Godt. Myndighedsfasen, der kan man sige, problemet skal, eller der er et problem, det skal overholde, og det var en forkert, den der, ja. Byggeriet skal overholde, hvad hedder det så, bygningsreglementet. Og så det, man starter med, det er at kortlægge, er det i virkeligheden det her byggeprojekt, jeg er i gang med, hvad hedder det så, er det virkelig omfattet af bygningsreglementet? Kan det være det første et spørgsmål, og kræver det ansøgning om byggetilladelse? For eksempel nyt tag eller eventuelt ekstra kvist. Og ekstra kvist, det kan være, kræver det byggetilladelse før udførelse, for eksempel carport eller kolonihavehus. Jeg giver jo ikke, det er jo bare spørgsmål her, det er eksempler, og vi kan lige samle op på det bagefter. Og er der andre love, regler og forhold, som er værd at undersøge, for eksempel lokalplaner, servitutter, miljøplaner, afstand til mindesmærke osv. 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 Så vi starter med at kortlægge, hvad er det for nogle krav, der gør sig gældende for det her særlige byggeri, vi er i gang med nu på vores uddannelse. Så bruger vi en case. Og det, man så kan sige, så går vi så videre til de krav, der er, fordi nu har vi besluttet os for, at der er nogle krav i bygningsreglementet. Så der er nogle ting, man skal være opmærksom på, som kan være lidt udfordrende for mange. Det er arealer og bebyggelsesprocent. Og der er jo også sådan lidt forskel på, hvordan regner man, altså når man arbejder med arealer, så er der både arealer i forhold til bebyggelsen og energimærke og så videre, så videre, så videre. Og der er byggelinjer, man skal tage højde for, højder, hvad hedder det så, i forhold til skel, og byggelinjer i forhold til skel.
Og så er der sådan energimærke, energiramme. Skal det laves? Skal det udføres? Skal det ikke? Der er noget særligt med for eksempel krav til huse under, eller bebyggelse under 50 kvadratmeter. Sådan et sjovt tilfælde, det som man kalder for tiny houses, hvor der er ikke krav til, at der bliver lavet en hvad hedder det så, beregning. Men hvordan skal man så kunne angive hvad hedder det så, et energiforbrug, for eksempel, hvis ikke der er lavet en beregning? Men ja, så er der sådan nogle ting som for eksempel tilgængelighed. Begynder vi at arbejde med, nu kan jeg høre, at der er sådan lidt over i noget lidt alternativt, lidt utraditionelt byggeri. Hvis nu vi for eksempel siger, at vi begynder at stille vores hus op på et punktfundament, for eksempel skruefundament, hvad så med tilgængeligheden? Og så i øvrigt alle de tekniske krav, som der er fantastisk mange af, det er de krav, man også kan kigge på. Og sådan noget vidunderligt noget, vil jeg sige, som konstruktionsklasser, har bare virkelig rigtig, rigtig meget betydning for rigtig mange andre forhold, der gør sig gældende, og især når man så arbejder med mindre hus, og det er jo det, som vi også ligesom laver os ind til. Er der egentlig noget særligt her? Hvordan indplacerer man nye konstruktioner i en konstruktionsklasse for eksempel, og så videre? Ja, det er også en udfordring, fordi konstruktionsklasserne, der anvender man, kan jeg ikke engang huske begrebet, men almindeligt forekommende konstruktioner er forhåndsgodkendt, og hvis det så er noget nyt, så skal det indplaceres i en anden risikoklasse, og dermed også en anden konstruktionsklasse. Så det kan hurtigt blive, især med det her nye byggeri, og det her nye, hvad skal man sige, konstruktioner, vi laver, kan det blive en udfordring at få en byggetilladelse. Så er der også sådan nogle ting som for eksempel lokale planer og servitutter. Og der er det værd at bemærke for dem, som ikke arbejder med det, eller har gjort det tidligere. Det er, at nogle af de her tinglyste servitutter er tinglyst for mange ejendomme. Det kan være sådan nye udstykninger eller andre ting, hvor der er noget servitut på det. Og det står så, altså et sådan et sjovt kuriosum er for eksempel, at for alle huse i Faxe by, det ligger jo tæt ved Faxe Kalkbrud, der må man, der står der i en statut, at man ikke må udvinde kalk på grunden. Men det står altså ikke på den enkelte, hvad hedder det så, tinglysen på den enkelte grund, men det står så på den første, så man skal ligesom lede ned i de her ting. Så det, der står her, at kopien kan ligge i en anden ejendomsakt, som man kalder det. Der vil så være henvisninger til den, men den kan godt være gemt i alle de andre dokumenter, der ligger. Og hvis nu er der nogen af jer, der har været derinde, eller mange af jer, der har været derinde, så ved I, at det er sådan en eller anden. Det er bare sådan mere eller mindre scannet ind tilfældigt, nogle af de gamle papirer. Og man kan ikke helt regne med de datoer, der er på, hvis der er datoer på, osv. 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 Så det er lidt af et detektivarbejde at finde nogle af de her ting. Det lærer vi også, hvad vi skal kigge efter på den her uddannelse. Så nu begynder vi at komme ind på noget af det, som virkelig har betydning, især når vi arbejder med de her nye byggerier her omkring klima og dokumentation for klimabelastning. Nu er vi nået over den, der hedder udbud- og kontraktfasen, altså og hvad er det, der er vigtigt herude? Altså det, som jeg så en disclaimer her, det er, at jeg går ikke ind i byggestyringen. Altså alt det med, hvad hedder det så, almindelige betingelser for, altså AB18-reglerne og sådan noget, det kommer jeg ikke ind på. Det er det, der står under aftaleregler AB. Det kommer vi ikke ind på. Det her, det er en anden uddannelse, den der hedder AU Bykonvention. Men det, som vi kommer ind på, det er for eksempel krav til kvalitet, og så sekundært også arbejdsmiljø, der er værd at lige gribe fat i her. Og særligt kvaliteten, vil jeg sige. Nu tager jeg lige bare lige her det her med aftalerne. Og det er bare sådan lidt
fordi nu har jeg muligheden for at sige det, det er at få lavet en rådgiveraftale med en rådgiver, og så kan det være problematisk at have at indgå en projekterings, altså en totalentrepris, aftale med en totalentreprenør. Der skal man huske på, at det der er, altså en totalentreprenør, er jo den her entrepriseform, hvor totalentreprenøren også projekterer. Men der kan opstå nogle konflikter med forsikringer, fordi det der er, man kan risikere, at totalentreprenøren ikke er forsikret for rådgivningen. Og man kan sige, i sådan i det informelle hus, der har det måske ikke en stor betydning, fordi værditabet, altså det, der kan ske, er måske ikke så stort. Men alligevel, så kan der opstå nogle situationer her, hvor fordi der er nogle ting i kronologien, når vi bygger, der er blevet lidt anderledes i forhold til, hvordan vi gør tidligere. Fordi det er jo særligt det her med dokumentationskravet på klimabelastningen, der kan være en udfordring. Så hvis man begynder at vælge de her nye biogene materialer og ikke afprøvet, ikke, eller ikke så godt afprøvet konstruktioner, så skal man kigge ind på, hvordan er den projekterende, altså rådgiveren, forsikret. Og der kan man være lidt udfordret, når det er en totalentreprenør. Det er noget byggejord. Vi skal bare lige være opmærksom på, at der er lige noget, et advarselsflag, der skal rejses her, og som man diskuterer. Så er der det her med kvaliteten, og meget kort har jeg skrevet her, at sikre sig dokumentation til færdigmelding. Hvorfor det? Den håber vi over, for den kommer lige lidt senere. Men så er der det med arbejdsmiljøet. Hvad hedder det så? Der skal vi huske på, at bygherren er ansvarlig for arbejdsmiljøet. Det, der er sket nu, man kan sige, det indgår jo i den her kontrakt, det er også derfor, det står her, det er, at Arbejdstilsynet har jo lige indført nogle, at der er kommet en ny lov, men arbejde omkring, hvordan vi håndterer asbest, altså man skal være certificeret, eller autoriseret hedder det ovenikøbet, autoriseret, når man skal arbejde med asbest, også alt slags asbest. Men de har også indført nogle nye krav allerede nu, først før loven faktisk er gået sat i kraft. Og det er, hvad hedder det så, skærpet krav i forhold til håndtering af asbest i det hele taget. Det, der er værd at lægge mærke til, det er, at, hvad hedder det så, der skal, at det er ikke nyt, men der skal udarbejdes en plan for sikkerhed og sundhed ved særligt farligt arbejde. Og der har, hvad hedder det så, asbestarbejde, det er det, man hedder bilag 13 arbejde, tror jeg, det hedder, eller kan jeg ikke huske. Men der er nogle særlige, hvad hedder det så, aktiviteter, der er defineret som særligt farligt arbejde. Og der er asbest også udendørs, når vi taler om renovering, nedtagning af eternitplader med asbest, eller den slags ting. Det kan også være facadeplader. Det hører jo ind under særligt farligt arbejde. Så den måde, som Arbejdstilsynet håndterer det her på lige nu, det er, at der skal altså udarbejdes en plan for sikkerhed og sundhed for først og fremmest for de aktiviteter, hvor det særligt farlige arbejde indgår. Og den skal være skriftlig, og det er bygherrens ansvar, som alt er jo. Men det er bare lige endnu et opmærksomhedspunkt, når vi begynder at tale om sådan det her med at køre en byggesag, og man laver det her. Ja. Det er godt. Jan, der har lige været et spørgsmål i chatten fra Ja. Samir, der spørger lidt byggeteknisk. Når man udelukkende vil lave en kvist, så er det svært at overholde det samlede varmetab. Og det er relevant, da vinduesarealet typisk er højt i forhold til gulvarealet. Der bliver spurgt, om du har nogle tips og tricks til at gøre det på en god måde. Ja, det er det. Jeg skal huske på, at det er der virkelig mange, der har arbejdet med de her tips og tricks. Dem har jeg ikke lige nu, desværre, fordi det bliver hurtigt meget byggeteknisk, og vi skal i gang med nogle skitser og sådan noget. Men det der er jo, hvis det er en renoveringssag, så er det jo en energiramberegning, man skal lave. Det vil sige, man skal ikke lave, undskyld, en, hvad nu den hedder, nu kan jeg ikke engang huske det. Det er ikke en, altså det er en varmtabsberegning. Og der skal man så, der kan man, og der skal man så overholde nogle krav, i forhold til, hvad er det for nogle konstruktioner, der er lige nu, og hvor gammel er huset, og
Det kan man kigge på i bygningsreglementet. Men det der jo også er, det er, at der skal laves en rentabilitetsberegning. Og det kan man så, altså man kan sige, det er ikke for at slippe udenom det, men man kan argumentere for, hvor meget, hvad hedder det så, der skal isoleres i de her, hvad hedder det så, konstruktioner, og hvor store vinduesarealer må være, osv. Det håber jeg var svar nok lige nu her i hvert fald. Det er i hvert fald det, jeg kan give, kan man sige, lige i den her situation. Det er Så, godt. ja. Der var et spørgsmål til, Jan. Ja. Vil ejendommen, såsom sommerhus, blive klassificeret i KK2, når de er bygget på skruefundament? Det er nogle lidt specifikke spørgsmål her. Nej, men jeg forstår godt spørgsmålet, og det synes jeg selv er rigtig spændende, fordi det ved jeg faktisk ikke endnu. Og jeg ved heller ikke rigtig, hvem der ved det, men man kan sige, konstruktionsklasse 2, det er jo, hvor det er kendte konstruktioner. Og så skal vi lige have kigget på den en gang, og det kan være, at der er nogen her i chatten, der måske kan hjælpe lidt, men jeg kan ikke rigtig huske de præcise formuleringer, fordi det er jo også i forhold til, hvad er risikoklassen, der kan man sige, og der er jo ikke særlig høj risiko ved et sommerhus, bortset fra, når man udlejer det, kan man sige, så er det jo, så der kan man sige, det er så lidt, og når jeg mener udlejning, så er det her med, at der kommer folk i huset, der ikke er kendt med flugtveje og sådan noget der. Så der er jo også, den risikoklassen hører også med konstruktionsklassen. Jeg vil gætte på, at i et sommerhus, som er sådan midlertidigt benyttet, med ikke særlig mange, og det er typisk nogen, hvis det ikke til udlejning, så vil jeg sige, at den ryger i konstruktionsklasse 2, for der går jo ikke noget skade på andet end huset, kan man sige. Altså, der er ikke nogen på den måde, og hvis det er træbyggeri, så kan man som regel altid nå at komme ud, inden det brænder helt sammen, fordi de er lidt mere elastiske og sådan noget. Ja. Det vil jeg i hvert fald argumentere for, hvis det var mig, der skulle søge om det. Men det er jo ikke en kendt konstruktion endnu. Så det er mere at vente på og kigge på. Fordi det er så det handler om, er det tilgængeligt i vores byggetekniske fælleseje? Er det kommet op? Er der SB-anvisninger på det? Er der træ på det? Træinformations, hvad hedder det så, blade på det? Ikke nu, men det begynder vel efterhånden at komme, tænker jeg. Så ja. Det er godt. Jeg vil fortsætte, fordi nu er vi jo gået over i byggefasen. Og det er jo her, det er vigtigt i forhold til kvaliteten. Og den kommer jeg tilbage efter. Men det, der i hvert fald er vigtigt at kunne dokumentere, det er udførelsen. Altså bliver det udført, som det, hvad hedder det så, skal, som det er projekteret. Og hvorfor er det vigtigt nu? Altså, og så skal det jo ikke kunne dokumenteres. Det har det jo, kan man sige, det har jo altid været vigtigt. Men det er blevet ekstra vigtigt nu, fordi, og det kommer jeg til, men det er faktisk sådan, så nogle af de her byggejurafolk, de anbefaler, at hvis man skal være sikker på at kunne dokumentere den kvalitet, der er, så er man ved at skulle indføre skærpet tilsyn og skærpet kvalitetssikring. Og det bliver det jo dyrere af, sådan et byggeri. Det er ingen tvivl om det. Men det vil jeg lige tage hold på lige om lidt. Fordi den kommer nu. Der er et særligt forhold vedrørende den byggetekniske kvalitet. Og det er det sjove begreb, som vi kalder for offergrænseprincippet. Offergrænseprincippet, det er et citat fra Simon Heising, der er advokat, og kører fra Nexus Advokater og laver rigtig meget byggejord. Offergrænseprincippet tilsiger, at entreprenørens afhjælpningspligt bortfalder, hvis afhjælpning er forbundet med uforholdsmæssigt store udgifter. Og det, altså, what? Kan man nu slippe afsted med at ikke at lave det, og ikke at skulle afhjælpe det, hvis det bliver for dyrt for mig? Altså nej, var det synd. Men det er sådan, det er. Hvad hedder det så? Uden at komme for meget ind i den her byggejord, fordi det er jo et webinar i sig selv, eller 5-6 webinar i sig selv, hver. Så kan jeg komme med nogle eksempler her på, hvor er det, det er relevant i mindre byggerier, og hvorfor er det, det er relevant at lave det her tilsyn. Eksempel. Et undertag af materiale, som ikke overholder miljøkravene. Altså, hvor vi siger, CO2-belastningen i forhold til LCA-beregningen er for høj, eller er højere,
end hvad hedder det så, hvad hedder det, projekteret med. Og kunden risikerer at vide, eller bygherren risikerer at ikke kunne opnå den, hvad hedder det så, grænseværdi, som han havde håbet på, eller hun havde håbet på. Og det kan både være i forhold til bygningsreglementet, så det er sådan lidt, det har været svært ved at blive godkendt måske, men det kan også godt være i forhold til en eller anden form for DGNB-certificering, eller et eller andet, så man ikke opnår den certificering, man havde. Så man lider måske et tab af en eller anden art, et økonomisk tab. Det kan også godt være, hvad hedder det så, at sådan en simpel en, som at man, der er et miljøkrav til dammspærren, ikke kan dokumenteres, så man er nødt til at anvende standarddata. Og der kan man sige, det ene tab her er ret stort, men hvad kræver det, hvad hedder det så, at fordi det er jo et undertag, som man skal have helt taget af, man skal have slaget op, man skal have taget af, og man skal have erstattet det her materiale med noget, der overholder det, og så skal man montere taget igen. Det er ret dyrt, afhængig af hvilken størrelse bygning det er selvfølgelig, men det er i hvert fald ikke billigt. Og der kan man diskutere om det, der står herovre, om det er forbundet med uforholdsmæssigt stor udgift. Dammspærren, der kan man måske argumentere for, at hvis bare den er monteret korrekt, og at den virkelig er teknisk korrekt, så overholder den jo bygningsreglementet. Men man kan ikke få den her lave CO2, som man havde håbet på, ved at vælge et eller andet særligt materiale. Så hvad er svaret på den her? Og det er jo her, det er helt pointen, det er, at vi skal simpelthen, for at undgå, at afhjælpningen bliver uforholdsmæssigt stor, så skal man kunne udbedre den her mangelfulde udførelse straks. Altså, man skal kunne stoppe det, man skal kunne byggeriet, og så skal man kunne tage, hvad hedder det så, den her, og sige, det her, det accepterer jeg ikke som bygherre. Jeg vil have det revet ned. Hvis ikke du vil lave det, så får nogle andre til det. Det er en ret, bygherren har og kan gøre. Det skal man sikre sig, at man har den ret. Altså man kan jo bare gøre det, men så bliver der altid et eller andet. Men man skal jo sikre sig, at jura er i orden i forhold til det her, fordi ellers kan det hurtigt blive meget dyrt. For altså så skal man betale for det to gange måske som bygherre, hvis ikke man har sikret sig det. Så det spiller jo tilbage til, at man får udarbejdet nogle kontrakter allerede i kontraktindgåelsen omkring det her. Og at man skal også sikre sig, at man har det fornødne tilsyn på pladsen. Og at kravet til deres kvalitetssikring er jo også afleveres løbende, og ikke til allersidst, for eksempel, hvor man ikke kan gøre noget. Så det var her, hvor det er sådan en af dem, der virkelig er vigtig at få med. Og det er sådan en lille ting i virkeligheden i det her store projekterings show her. Men ja, vi haster videre. Tiden løber, kan jeg se. Det så også er i forhold til, når vi så sikrer os, at dokumentationen, det er jo så i forhold til færdigmeldingen. Så der kan være nogle dokumentationskrav i byggetilladelsen, hvor man skal dokumentere i byggefasen et eller andet. Det kan være noget nedrivning, det kan være noget miljø, det kan være alle mulige andre ting. Så det er sikkert nogle af jer, der har nogle gode eksempler. Så det, man også skal sikre sig, det er selvfølgelig, at der er de her EPD, altså miljøvaredeklarationer på det, og man også har, altså det kan være følgesedler til mængdeopgørelser, men man skal jo lave mængdeopgørelser i forhold til materialeforbrug. Og lige om lidt, så bliver det endnu mere i forhold til, hvad hedder det så, energiforbrug på byggepladsen. Og så skal man også huske dokumentation på funktionsafprøvningerne. Det er lige nu laver nogen her. Det kunne for eksempel være en afløbsinstallation, at man skal lave funktionsprøve den. Og der er jo, skal huske på, der er måske to autorisationsområder her. Det kan både være VVS-installatøren, der er over terræn, og det kan være kloakmesteren, som er under terræn eller under dæk, som jo skal levere, selvom det er bare sådan en lille stump, fordi man har flyttet, hvad hedder det så, WC eller et eller andet. Så skal laves funktionsafprøvning på det. Det samme med vandinstallationen, og vi skal lige huske, når jeg siger funktionsafprøvning, så er det også inklusiv drift og vedligeholdelsesmanualer, der skal leveres, og det skal faktisk uploades. Jeg ved ikke, hvor mange der gør det, men det er et krav.
Og et andet, det kunne være, hvad hedder det så, ventilation selvfølgelig, og ja, også på bygningsautomatikken, hvis man har fået installeret sådan noget. Så kommer vi til det her, hvor det hele det ligesom clasher, eller hvor det bare skal være spillet, fordi det er nu, vi skal, hvad hedder det så, have vores ibrugtagningstilladelse. Så ibrugtagningsfasen, den omhandler færdigmelding og ibrugtagningstilladelse. Der er en lille stavefejl, jeg kan se. Men færdigmeldingen er jo den, der hvad hedder det så, jo så skal uploades, og man skal udføre inde på byg og miljø. Og der er nogle erklæringer, tro- og love-erklæringer, man skal udfylde, der er noget dokumentation for byggepladsen og byggearbejder. Altså det kan være, altså byggepladsindretningen, underligt sted at gøre det, men det er et krav, at man gør det der, altså afleverer det der. Og selvfølgelig sådan noget som energimærket og dokumentation for energimærket og livscyklusvurderingerne. Forureninger, altså forurenet jord, det kan være, der er opstået, det kan være en renoveringssag, det kan være, der er opstået et eller andet, man er nødt til at dokumentere. Så er der så alt det, som jeg så har kaldt for byggeteknik her, det er fugt, vådrum, afløb, vand, lys, ventilation, konstruktioner osv. osv. Det er simpelthen, vi skal huske på, det er adspildt det her. Så det et er jo, hvad det er, man har fået tilladelse til, noget andet er, hvordan man har bygget det, og det skal vi også dokumentere. Brand, altså selvfølgelig også. Ja, og hvorfor er det vigtigt? Altså det er jo vigtigt, at fordi vi skal jo også have vores ibrugtagningstilladelse. Og konsekvensen for at man får den her ibrugtagningstilladelse, det er jo i forhold til indflytning, altså BBR'en, får man de her ekstra kvadratmeter, sådan så man kan konvertere sit byggelån til et kreditforeningslån. Det kunne være salg, forsikring, er det med, og så videre, så videre. Så ibrugtagningstilladelsen er utrolig vigtig, og det er jo den, der ligesom de så kan holde på, hvis ikke dokumentationen er i orden. Og det kan betyde noget. Kan man flytte ind i huset lovligt, eller kan man ikke? Eller kan man tage det i brug? Nu skal jeg lige have trukket vejret en gang. Det er klokken 17:32. Ja. Det var meget kort og hurtig gennemgang. Hvad hedder det så? Af nogle af de her udfordringer, man har til dokumentation på en byggesag. Og jeg vil lige reklamere lidt, for der er to relevante fagmoduler på KEA. Især den, der hedder samarbejde. Altså, I må ikke regne med titlen, det er sådan noget, nogle andre har fundet på. Men den hedder altså, modulet hedder samarbejde, kommunikation og konfliktforebyggelse i projekteringsforløbet. Og den omhandler, hvad hedder det så, byggeansøgning, konstruktionsklasser, tekniske forhold, alt det, vi har talt om, og være parat og beredt til at kunne gennemføre en byggesag fra faktisk ikke idéfasen, men fra i hvert fald, at man har låst den og sige, det er sådan, vi vil bygge, så der er noget projektering i forhold til og så videre, så videre, så videre. Og helt ned til ibrugtagning igen. Det er sådan et byggesagsforløb, den handler om. Så ligger der et sådan et nice to have, vil jeg sige, hvad hedder det så, modul, hvad hedder det så på, det hedder byggeteknik mindre byggerier. Og det er sådan lidt den her generelle forståelse for bygningens klimaskærm, det at kunne beregne U-værdier og dukpunkt, og noget omkring statik og konstruktionsklasser og brandklasser osv. Og nu, jo, lige det sidste, dels altså økonomien, 10 ST-point i, og det er sådan det, de her to fag, jeg handler om, de, hvad hedder det så, koster 4.950 i år. I 2025, der stiger det til 6.000. Man kan få tilskud fra omstillingsfonden på 10.000, og man kan også få noget for nogle kompetencefonde og noget sporskifteordning. Alt sammen kan man læse her på det link her. Det, der er værd at sige, det er, at de her to fagmoduler, de bliver afholdt om aftenen, så man kan, hvis man er frisk stadigvæk, så kan man tage de her kurser, uden at skulle tage fri fra sit arbejde. Og de er også mulighed for at kunne deltage det, som vi kalder for hybrid, det vil sige, det er både med tilstedeværelse og som online, eller hvad man nu passer. Så
Jeg har simpelthen glemt at sætte det her spørgsmål ind, eller jeg har også sat det til sidst. Kontakten er her. Jeg tror, det er nu, vi kan stille spørgsmål. Rigtig fint. Der har også været flere løbende. Og der bliver blandt andet spurgt her til sidst, om modulerne er relevante for bygningsansvarlige uden faglig eller teknisk indsigt. Ja, altså det, så er det den, der hedder byggeteknik, mindre byggeri, vil jeg sige. Den anden, man kan sige, sekundært vil det være, altså forstå på den måde, hvis man er så tæt alligevel, at man, hvad hedder det så, måske skal kunne hjælpe andre med at udfærdige en kontrakt, for eksempel. Så vil jeg sige, den her indsigt, man får ved at få det her modul, gør jo, at man er parat til, og, altså vi skal lige være opmærksom på, at du er i gang med at udføre noget, som også videre, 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 så den giver noget indsigt, men direkte nødvendigt vil jeg ikke sige, den er. Der vil jeg hellere pege på den anden, der hedder byggeteknik, mindre byggerier, som i høj grad kunne være relevant for en bygningsansvarlig. Fordi den giver forståelse for klimaskærmen og byggeriet. Ja. Yes, jeg vil også lige sige, i chatten har jeg lige sendt nogle links til de to fag, Jan han snakkede om, og også til mulighederne for økonomisk støtte, fordi det kan være, at der er nogle specifikke krav i forhold til at kunne søge de her fonde, og alt det kan I læse mere om inde på linket. Jan, vi har tid til et par spørgsmål mere. Ja. Yes, der bliver spurgt, KK1, det dækker over simple og traditionelle konstruktioner. Ja. Betyder det så, at der er egentlig krav om tilsyn på alt nybyggeri? Nej, nej, der er ikke krav om tilsyn. Der hvor man kan sige, at tilsynet, altså for det første, hvis skal vi huske på, at det er jo kommunen, der det byggeteknisk forvaltning, eller hvad hedder det, kommunen, der er ansvarlig for de her byggerier. Og de fører ikke, altså måske sådan risikobaseret tilsyn, men de laver jo ikke, hvad hedder det så, screening af huse under konstruktionsklasse 2. De kigger på, om det er i orden derinde, men der skal ikke føres tilsyn med det. Altså det er ikke, det kommer an på. Altså, det kommer an på, hvor meget man vil have jo, fordi altså, konstruktionsklassen har sådan set ikke noget at gøre med, om det er bæredygtigt eller ej. Og det er jo i forhold til det bæredygtige. Jeg vil sige, at det er jo det her med at kunne stoppe en proces, hvis ikke den overholder dokumentationskravene eller de klimamæssige krav. Så kan man ikke, hvad hedder det så? Så kan man ikke, så er det svært at trække tilbage igen eller få erstattet. Okay, det bliver specificeret, at der bliver spurgt, om der burde være krav på det her. Åh ja, okay. Det synes jeg egentlig ikke. Nej, altså det synes jeg ikke. Det er altså, men man kan sige, når man har kendskab til det, og man går rundt og kigger og sådan noget, så synes jeg helt klart, at der burde være krav om tilsyn i konstruktionsklasse 2, fordi der bliver godt nok bygget meget, der ikke er i orden. Og det, man kan sige, det er, at der er jo rigtig mange, fordi vi holder os inden for konstruktionsklasse 2, så er der jo ikke, så er der ikke krav om, som regel ikke krav om statikere eller sådan noget. Så der er ikke en, som regel er der, der behøver ikke at være en professionel organisation omkring det. Så der er mange selvbyggere og tømrermestre, der bliver, hvad skal man sige, ivrige og gerne vil, eller bygherrer og tømrermestre, der gerne vil bygge med de her biogene materialer, men som bliver udfordret på nogle ting som æstetik og fugt og sådan noget, hvor man ikke lige har noget byggetradition omkring det. Ja. Så ja, helt klart. Altså, Det er ja. godt. Jeg blev også lige gjort opmærksom på, at mit link til det med økonomisk støtte, det ikke virker. Jeg sender lige et nyt ud. I får også et i mailen, hvor vi finder ud af. Ja, altså det er alt det her PowerPoint, den er jo, der er jo links til det hele, kan man sige også. Ja, så. Yes. Der var et til spørgsmål. Der blev spurgt, hvis man har fået sin byggetilladelse før 2023, men arbejdet ikke er påbegyndt, skal man så have autoriseret håndtering af asbest, hvis man påbegynder arbejdet her i 24? Det skal man uanset hvad. Det har ikke noget med byggetilladelsen at gøre. Det er jo arbejdstilsynets krav, man skal overholde her. Så det er, så er det. Men man skal huske på sin byggetilladelse, medmindre man har søgt om udsættelse eller forlængelse, så er den jo kun gældende i et år. Skal man bare huske. Ja. Yes. Der bliver også spurgt ind til, hvis man laver en varmetabsberegning for en tilbygning, der kan man få et fradrag for den eksisterende ydervæg, man bygger op af. Ja.
kan man også få fradrag for den eksisterende ydervæg, man bygger op af, hvis det er et sommerhus, man skal lave en varmtabsregning for. Ja, det Varmtabsramme. vil man kunne, men ja, og der skal jo kun laves varmtabsforretning på et, hvad hedder det så? Der skal ikke laves en energiberegning på et sommerhus. Men det vil jeg, nu er vi så lige lidt ude i det der med energi, altså energimærker og sådan noget, den har jeg ikke nærlæst så meget, og slet ikke på sommerhus, men nej. Yes. Og Men det er sjovt, og det vil jeg bare lige sige i forhold til det her med sommerhus, fordi i en LSA-beregning, det skal de jo til at lave nu, men i en LSA-beregning, der skal jo være indberegnet et energiforbrug, bygningsenergiforbrug, og hvor skal de få det fra, hvis ikke man har lavet den her varmtidsberegning faktisk. Så altså, det er sådan lidt en mærkelig situation, man er i. yes. Der bliver spurgt ind til undervisning her fra Skjold. Han spørger, er det problematisk, hvis man misser en enkelt dag på uddannelsen? Han siger, jeg er Nej. allerede klar over, at jeg ikke kan være til stede en af dagene. Nej, og det er sådan lidt afhængigt af, hvad hedder det så, hvad det er for en uddannelse, men hvad hedder det så, det er ikke, altså der er rigtig meget, der ligger online, det hele ligger online, og vi skal huske på, at det er jo 4 lektioner, man så misser, hvis det er en dag, så det er altså helt klart noget, man kan nå at indhente, fordi der er 12 gange af 4 lektioner, plus en hel fremmødedag. Så det er ikke problematisk. Det er det ikke. Godt. Man kan bare kun få 7. Nej. Yes. Ja. Så bliver der også spurgt, om man skal lave en LCA-beregning for sommerhus, eller er det kun for enfamilieshuse? Ikke lige nu, men det kommer man til at skulle. Ja. Yes. Der er nogle af jer, der også har nogle andre spørgsmål. I må gerne lige stille dem igen, hvis jeg har fået spurgt, om I kan uddybe i dem. Der blev blandt andet spurgt, kan LCA dokumentation baseres på ACE Built, som jeg ikke var helt sikker på. Det må du meget Er gerne uddybe på. as Ja. built, er som det er bygget, den er, må kun baseres på as built. Det er også derfor, at den skal afleveres. Hvad hedder det så? Den indgår jo ikke i en byggetilladelse. Som man kan sige, den skal altid være tage udgangspunkt i det, der reelt og konkret er blevet bygget. Ja. Så det er as built. Alright. Og et til spørgsmål fra Nikolaj her. Hvad var det helt præcis, der skulle til at laves på sommerhuset som noget nyt? Det kom du ind på lidt tidligere. Nå, men det er jo, at det indgår, altså en LCA-vurdering skal med i, og nu kan jeg ikke lige huske de præcise, men det man jo gør i det nye bygningsreglement, det er ikke aktuelt, jeg tror faktisk det er 2025, der differentierer man jo, lige nu der differentierer man jo, når man skal lave LCA-vurderinger, altså livscyklusvurderinger, så differentierer man mellem nybyggeri og, hvad skal man sige, alle nybyggerier skal have LCA-vurderinger, men det er byggerier over 1000 kvadratmeter, der skal, hvad hedder det så, der skal overholde en grænseværdi. Nu har man delt op på bygningstyper, 4 eller 5, jeg kan ikke huske det præcis nu, men der er sommerhus med, og der kommer også til at blive en LCA-vurdering på et sommerhus og en grænseværdi, som er anderledes, som ikke er lige så krævende som et andet hus. Altså, så grænseværdien er lidt lavere. Eller højere. Undskyld. Ja. Yes. Underligt nok, men ja. Og et sidste spørgsmål her på falderebet. Kan man læse faget her, samarbejde, du også nævnte, kan man læse det rent online-kursus? Ja, det kan man. Altså, vi foretrækker, at man møder op første dag. Den er delt op, så man har en fuldtidsdag i den første, hvor vi lige siger dag til hinanden og sikrer os, at alt det her med adgang til vores hvad hedder det så, undervisningsplatform og sådan noget virker, og så videre, så videre, så videre. Det ser vi gerne, men det er ikke noget krav. Det er det ikke. Altså, vi kan sagtens se igennem fingrene, hvis nu man for eksempel bor i New York eller et eller andet, så ja. Men først vil vi gerne se folk, og så resten af tiden, så er det faktisk planlagt, som man kan se det, eller deltage rent online. Også eksamen. Ja. Og man kan også, hvis man spørger om lov, pænt, sige, jamen jeg vil altså rigtig gerne være med.
online den første gang også. Det er primært for håndværkerne, eller dem som, jeg vil sige, det er sådan lidt, måske lidt diskriminerende, det er primært sådan, så vi har styr på, at folk kan deres, altså er med, er lukket ind i systemet, altså med IT og alt det her. Men hvis man sådan er rimelig hurtig på tasterne selv, så kan man sagtens tage det, altså blive derhjemme, eller hvor man nu er, og stille sig online. Super. Så, ja. Der har lige været lidt flere her i chatten, Jan. Der blev Ja. spurgt, hvor man kan blive klogere på LCA-beregning og dokumentation. Har du et godt sted at gå hen? Ja, altså man kan sige, KEA holder jo et kursus, der hedder, det har jeg så ikke taget med her, men det hedder bæredygtig byggeri. Og bæredygtig byggeri er samme setup med en dag hvor man fremmøder, og så 8, mener der er, nej, 7. 7 dage om, ej, slår 12 dage, 12 dage om aftenen. Så det er et pænt langt, godt kursus. Men lidt over halvdelen af det her bæredygtige byggeri, det er ren LCA-vurdering. Så bruger vi en case og gennemgår et hus fra ende til anden og laver en LCA-vurdering på det og arbejder med forbedringer og vurderinger eller hvad hedder det, scenarier, og lave vores egen EPD'er, henter dem ind og ud og så videre, så videre. Alt det, man kan blive udsat for, når man skal lave, det bruger vi rigtig tid, den der battlebyggeri. Ja. Det er godt. Så. Jeg har lige indsat et link til det her i chatten, så kig endelig derind, hvis der er noget med LCA. Så bliver der spurgt, om man skal lave statik for tilbygninger ved færdigmelding, eller om et tværsnit det vil være tilfredsstillende som dokumentation. Ja, nu, det igen, hvis det er, og det er jo der, hvor man skal lære de her konstruktionsklasser, fordi hvis det er, nu kan jeg ikke huske det, hvis det er kendte konstruktioner, man anvender, så kan man sige, så er det ret nemt at lave statik. Altså, man skal jo beskrive det statiske system. Hvor kommer de vandrette laster, eller undskyld, de lodrette laster, og hvor bliver vindlasterne optaget? Det skal man dokumentere i alt, også i et, men det er ret nemt at gøre, siger jeg, men det er jo den der byggeteknik, mindre byggerier, der lærer man det simpelthen. Også lige, hvad det er for en tegning, og hvad for nogle pile det er, og så videre. Og hvis man sådan er rigtig tjekket, så tegner man bare på papir eller på en computer det statiske system, og det er som regel ydervæggene, men så skal man bare sætte nogle mål på, sådan, hvor bliver tværlasterne optaget, hvor meget bliver lasterne ført ned i det ene eller andet, ikke? Og så fundamentet og sådan noget. Så, men man skal, man, det skal man lave. Men det er jo heldigt, altså sådan, det som der regel er ved en tilbygning, det er jo, at man benytter det andet hus statisk system, altså man læner sig op af det. Så det er sådan lidt afhængigt, hvor er tilbygningen henne på huset. Det er det, der er vigtigt at forstå. Fordi det er sådan noget med over 6 meter fritstående væg og tværvæg og sådan noget. Ikke? Ja. Yes. Et sidste specifikt spørgsmål her, om terrassedøre af glas, om de skal medregnes som døre med en U-værdi på maks 1, eller kan det regnes som vinduer, og så kan man tage EREF i forbindelse med tilbygning? Det er spørgsmål til energikonsulent, energiteknologi. Det er ikke der, vi er nu. Men, det ved jeg. Jeg kan ikke svare på det. Det er også fair, Jan. Du er blevet quizzet Ja, højt og bredt. ja, ja. Yes. Der bliver også tak, champ, for det. Ja. Det er fornemt. Jeg tror, vi har været chatten igennem med spørgsmål. Som sagt, så får I også simpelthen Jans telefoner og hans e-mail, når vi udsender jer en mail. I får også det her PowerPoint og et link til webinaret, så I kan se det igen, hvis der var et eller andet, I lige tænkte, det krævede, at man så det en gang til. Ellers så håber vi jo bare at se jer på et af de tre kurser, vi nu har fået linket til i løbet af webinaret. Og så rigtig god onsdag, tror jeg, vi er tilbage at sige. Det er godt. Tak for i dag. Hej.